IT-sikkerheden i den offentlige sektor står over for en kæmpe udfordring i disse år. De konstant stigende krav om digitalisering af arbejdsgange og udvikling af e-services til borgere og virksomheder lægger stadig et større pres på IT-sikkerheden. En undersøgelse fra i år viser der også, at i 2009 var der mere end 30% af alle offentlige myndigheder, som var udsat for generende eller alvorlige virusangreb. Det er 42% højere end året før. Virusangreb, der har kostet både data og arbejdstid, og som bliver mere avancerede i årene fremover. Vi vil gerne hjælpe med at sætte en stopper for denne kedelige tendens. Og den gode nyhed er, at det kan lade sig gøre. Hvis vi ser på IT-sikkerheden i den offentlige sektor fra et helt nyt perspektiv, hvor fokus er på at beskytte viden og data, og hvor vi tager højde for informationsadfærden i virksomheden. Ikke mindst den del, der foregår på nettet og via mobile enheder. Via konsolidering og virtualisering gør vi det muligt at højne sikkerheden samt opnå bedre drift og effektivitet. Esenta er specialiseret i IT-sikkerhed. Vi hjælper offentlige virksomheder med at beskytte sig mod det aktuelle trusselsbillede via rådgivning, løsninger og driftsydelser. Det er nu, der skal handles, for tiden løber. Ved du, hvor du skal sætte ind først? Du kan jo starte med at aftale et uforpligtende møde med Esenta, så er du sikker på at gribe udfordringen rigtigt an.